det her, det er en papirflyver. Og den har jeg lavet. Og jeg hedder Hjalte. Og det er en papirflyver. Og nu kan jeg lige vise dig en helt. Ja, den har jeg brugt et par timer, eller en time på at lave. Og jeg har lavet hjul på den, så den kan også lande. Og den kan godt flyve. Og det heroppe, det er så en rumfærge. Og det her, hovsa, der fløj den. Prøv at se, den fløj helt herover. Ja, den lander så ikke helt så godt lige nu. Jeg prøver lige at samle den op. Ja, og det heroppe, det var jo en rumfærge, og det her, det var et helt almindeligt fly. Men når det er jo kommet rigtig højt op, så slipper den der. Og ja, det var mit rigtig seje papirfly. Og vi ses måske en anden gang.